Så her i studiet har vi stand-up komiker Martin Høgsted stående i morgen, der flyver du til Island. Og jeg er sikker på, at I vil opleve en utrolig god service ombord på flyet, hvor de er meget, meget søde. Og måske nogle af dem vil ligefrem holde passagererne i hånden på vej på flyveturen derop. Men I skal jo op og lave altså stunts og skøre ting. Og du fortæller jo, at I blandt andet går over for rødt. Ja, det gør vi, når vi er i Danmark. Nu skal vi forhåbentlig lave nogle andre ting. Noget, der måske er vildere? Eller, altså, hvad er det vildeste, I har lavet? Jeg kan da sige det så meget, at det er da ikke sikkert, at mit flysæde det er helt oprejst, når jeg flyver. Wow. Du har tænkt dig simpelthen at ignorere påbuddet om at rejse flysædet op i lodret position, når I lander? Det kan godt være. Så siger jeg ikke mere. Wow. Det er crime-writing, når det er bedst. De kommer forbi og kigger, og så kommer de til at irettesætte dig, ikke? Nej, ikke når de ser det mig. I forbindelse med den her vulkansky, der er jo nogen, der har haft gavn af det. Altså af, at der har været vulkansky, at lufttrafikken har været lammet fuldstændig. Og det har været biludlejningsfirmaer. Ja, for søren. Ja. Og jeg ved, at du er lidt skeptisk over for hele ideen om kør-selv-ferie. Hvorfor det? Jamen det er jeg. Altså der har selvfølgelig været en del ufrivillig kør-selv-ferie lige nu, men jeg har bare stusset en del i det kør-selv-ferie, fordi jeg synes ikke rigtigt, det giver, ligesom, det ikke rigtigt giver mening mere. Altså det er sådan, at køre selv ferie. Altså det. Jeg kører da meget, altså på kør-selv-ferie. Jamen det har man jo ikke brug for sådan kør-selv-ferie-bureau for. Og jeg har bare altid godt ville høre den der samtale, når de ringer. Goddag, kør selvferie i Randers. Det er Troels. Jamen hej, det er Martin. Jeg vil gerne have en kør selvferie. Yes. Jamen, hvor vil du gerne hen? Jeg vil gerne til Prag. Okay. Jamen du kan bare køre. Tak, Troels. Så er jeg afsted. Og så får man en regning? Eller jeg tror, det bliver lige 1000 kroner. Har du nogensinde selv været på kør selvferie? Jamen det har jeg, men altså, vi klarede den selv dengang. Altså dengang jeg var ung, der klarede man jo sådan noget selv. Hvad var det bedste og det værste ved den, hvis du kører selvfærd? Jamen det ved jeg ikke. Altså så gammel er jeg ikke, men jeg er alligevel for den generation. Jeg kørte meget med min mormor og morfar, kørte vi sydpå. Og det var for den generation, hvor at, man ikke tænkte så meget over røg, og min mormor hun røg gevaldigt meget. Så det var altså inde i en lille Fiat 127, sådan en militær grøn, kan jeg huske. Så havde vi sådan en stor plastik-patient på taget, og så var vi altså inde med oprullede vinduer, fordi min søster altid frøs meget. Og så fik vi altså indåndet nogle røde Cecil. Det kan jeg love dig for. Og mine forældre røg grønne Cecil, og det var toldfrit, så der skulle altså blive lige noget sådan en karton smøger, bare på vej ned til færgen. Det sad man der og hvis man så sad og lyttede med. Altså ikke den slags knoppers, altså de der kiks. Hvis man så sad og havde Walkman i stedet for det samme. For de små skærme, så nåede man jo altså ikke meget længere ned til Køge, før at musikken og kører lidt langsomt. jeg synes generelt... Dengang var der jo allerede noget, der hed Lille Lars, gået fra, at du har været i fad i mange år. Jo. Jeg kan huske, at vi legede den der sjove leg, der hed altså Lammerlejen, som gik ud på, at hvis vi ikke, så, hvis vi ikke holdt vores kæft, så gav bare sådan en lammer. Nå, det var en meget spændende leg. Jeg tror, det var sådan...